leegje, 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 één, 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 één. Via, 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 pu, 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 pu. Club, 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 win, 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 win. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Hej, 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 her, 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 her. Leegje, leegje, één, één, weer, weer, pu, pu. Club, club, win, win, efra, efra, godt, godt. Hej, hej, her, her, vaden, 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 vaden. Ja, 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 i, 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 i. Indføre, indføre, indføre,
Indføre. Lade. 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 Pæn. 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 Spille. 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 Videnskab. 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 Se. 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 Takke. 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 Vodden. Vodden. Ja. Ja. Indføre. Indføre. Lade. Lade. Pæn. Pæn. Spille. Spille. Videnskab. Videnskab. Se. Se. Takke. Takke. Til. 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 Op. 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 Varm. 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 Vis. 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 Velkommen. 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 Du. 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 Bror. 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 Kontroller. Kontroller.
kontroller, kontroller, klasse, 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 komme, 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 til, til, op, op, varm, varm, vis, vis, velkommen, velkommen, bror, bror, kontroller, kontroller, klasse, klasse, komme, komme, undskyldning, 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 tå, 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 tå. Lyt, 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 midten, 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 midten. Morgen, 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 mor, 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 mor. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Alle. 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 Mig selv, mig selv, mig selv, mig selv, åh, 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 åh. Undskyldning, undskyldning, tå, tå, lyt,
Lyt. Midten. Midten. Morgen. Morgen. Mor. Mor. Gå glip af. Gå glip af. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Og. Og. Navn. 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 Ny. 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 Forestil. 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 Hul. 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 Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Hemmelighed. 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 Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. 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 Navn. Navn. Ny. Ny. Forestil. Forestil. Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. Ekspedient.
Stor. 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 Sted. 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 Forlad. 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 Væk. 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 Ing. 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 Opfinde. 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 Populær. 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 Enkel. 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 Hjelm. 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 Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Stor. Stor. Sted. Sted. Forlad. Forlad. Væk. Væk. Ing. Ing. Opfinde. Opfinde. Populær. Populær. Enkel. Enkel. Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Over. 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 Mening. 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 Enig. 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 Voldsom. Voldsom. Voldsom.
Voldsom. Kæmpe. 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 Placere. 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 Glide. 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 Ild. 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 Stolt. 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 Hest. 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 Over. Over. Mening. Mening. Enig. Enig. Voldsom. Voldsom. Kæmpe. Kæmpe. Placere. Placere. Glide. Glide. Ild. Ild. Stolt. Stolt. Hest. Hest. Bibliotek. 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 Forskel. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Fantastiske. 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 Række. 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 Bygning. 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 Viske. Viske.
Viske. Viske. Stadig. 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 Aktivitet. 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 Bibliotek. Bibliotek. Forskel. Forskel. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. Fantastiske. Række. Række. Bygning. Bygning. Viske. Viske. Stadig. Stadig. Aktivitet. Aktivitet. Information. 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 Diagram. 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 Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. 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 Sej. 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 Måltid. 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 Spil. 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 Frisk. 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 Omsorg. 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 Miljø. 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 Information. Information. Diagram. Diagram. Sund og rask.
Sund og rask. Spænd. Spænd. Sej. Sej. Måltid. Måltid. Spil. Spil. Frisk. Frisk. Omsorg. Omsorg. Miljø. Miljø. Fremragende. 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 Forurene. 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 Sundhed. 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 Vigtigste. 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 Ingeniør. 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 Skuespiller. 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 Videnskabsmand. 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 Engel. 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 Eksempel. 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 Soldat. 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 Fremragende. Fremragende. Forurene. Forurene. Sundhed. Sundhed. Vigtigste. Vigtigste. Ingeniør. Ingeniør. Skuespiller. Skuespiller. Videnskabsmand. Videnskabsmand. Engel. Engel. Eksempel. Eksempel. Soldat. Soldat.
Fremtid. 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 Natur. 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 Plante. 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 Respekt. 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 Vild. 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 Websted. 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 Rose. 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 Billet. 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 T-shirt. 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 Størrelse. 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 Fremtid. Fremtid. Natur. Natur. Plante. Plante. Respekt. Respekt. Vild. Vild. Websted. Websted. Rose. Rose. Billet. Billet. T-shirt. T-shirt. Størrelse. Størrelse. Butiksindehaver. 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 Plast. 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 Genbrug. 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 Sommetider. Sommetider. Sommetider.
Sommetider. Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Forbi. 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 Forretningsmand. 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 Direktør. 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 Programmør. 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 Jurist. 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 Butiksindehaver. Butiksindehaver. Plast. Plast. Genbrug. Genbrug. Sommetider. Sommetider. Som regel. Som regel. Forbi. Forbi. Forretningsmand. Forretningsmand. Direktør. Direktør. Programmør. Programmør. Jurist. Jurist. Præsident. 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 Indkøbscenter. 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 Klik. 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 Skal. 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 Grine. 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 HR. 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 Løbetur. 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 Sæbe. Sæbe.
Sæbe. Sæbe. Kaste. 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 Skrig. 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 Præsident. Præsident. Indkøbscenter. Indkøbscenter. Klik. Klik. Skal. Skal. Grine. Grine. HR. HR. Løbetur. Løbetur. Sæbe. Sæbe. Kaste. Kaste. Skrig. Skrig. Gud. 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 Flittig. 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 Vær. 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 Dyr. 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 Overskyet. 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 Tage. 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 Blæsende. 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 Modig. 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 Dygtig. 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 Heldig. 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 Gud. Gud. Flittig. Flittig. Vær.
Vær. Dyr. Dyr. Overskyet. Overskyet. Tage. Tage. Blæsende. Blæsende. Modig. Modig. Dygtig. Dygtig. Heldig. Heldig. Tør. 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 Tone. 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 Snedækket. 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 Solrig. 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 Rejse. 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 Snemand. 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 Temperatur. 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 Blive. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Kalender. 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 Tør. Tør. Tone. Tone. Snedækket. Snedækket. Solrig. Solrig. Rejse. Rejse. Snemand. Snemand. Temperatur. Temperatur. Blive. Blive. Tro på. Tro på. Kalender. Kalender.
Cyklus. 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 Ærlig. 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 Suppe. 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 Tjener. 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 Klassisk. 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 Solskin. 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 Held. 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 Løber. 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 Regnfuld. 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 Fabel. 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 Cyklus. Cyklus. Ærlig. Ærlig. Suppe. Suppe. Tjener. Tjener. Klassisk. Klassisk. Solskin. Solskin. Held. Held. Løber. Løber. Regnfuld. Regnfuld. Fabel. Fabel. Dejlig. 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 Født. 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 13. 13. 13. 13. Trække på. Trække på. Trække på.
Trække på. Sne. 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 Besked. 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 Måne. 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 Farligt. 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 Ferie. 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 Ris. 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 Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. Trække på. Trække på. Sne. Sne. Besked. Besked. Måne. Måne. Farligt. Farligt. Ferie. Ferie. Ris. Ris. Inviter. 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 Grund. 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 Som. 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 Vælge. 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 Holde. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Hen. Hen.
Han. Han. Indsamle. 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 Æg. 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 Inviter. Inviter. Grund. Grund. Som. Som. Vælge. Vælge. Holde. Holde. Skynde sig. Skynde sig. Han. Han. Indsamle. Indsamle. Æg. Æg. Foder. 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 Insekt. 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 Kapital. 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 Distrikt. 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 Brænde. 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 Mål. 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 Kirke. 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 Husk. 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 Hilse. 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 Lyse. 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 Foder. Foder. Insekt. Insekt. Kapital.
Kapital. Distrikt. Distrikt. Brænde. Brænde. Mål. Mål. Kirke. Kirke. Husk. Husk. Hilse. Hilse. Lyse. Lyse. Mørk. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. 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 Dronning. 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 Leder. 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 Rektangel. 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 Grav. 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 Kalkun. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Majs. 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 Mørk. Mørk. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. Glemme. Dronning. Dronning. Leder. Leder. Rektangel. Rektangel. Grav. Grav. Kalkun. Kalkun. En anden. En anden. Majs. Majs.
honning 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 lægge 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 bygge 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 brun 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 klar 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 net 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 berømt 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 venstre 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 lige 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 kontor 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 honning honning lægge lægge bygge bygge brun brun klar klar net net berømt berømt venstre venstre lige lige kontor kontor stolpe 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 i løbet af i løbet af i løbet af i løbet af væk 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 langt langt langt
langt i nærheden i nærheden i nærheden i nærheden rund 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 antyder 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 mens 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 sinde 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 imponere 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 stolpe stolpe i løbet af i løbet af væk væk langt langt i nærheden i nærheden rund rund antyder antyder mens mens sinde sinde imponere imponere jernbane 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 at vise at vise at vise at vise føle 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 allerede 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 passer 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 eksamen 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 hårdt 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 færdig færdig
Fertig. Fertig. Tidlig. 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 Rut. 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 Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. Følge. Følge. Allerede. Allerede. Passer. Passer. Eksamen. Eksamen. Hårdt. Hårdt. Færdig. Færdig. Tidlig. Tidlig. Rut. Rut. Fordi. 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 Asien. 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 Opdag. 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 Hjerte. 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 Ø. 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 Indiske. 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 Historisk. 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 Post. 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 Venlig. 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 Låne. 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 Fordi. Fordi. Asien. Asien. Opdag.
Opdag. Hjerte. Hjerte. Ø. Ø. Indiske. Indiske. Historisk. Historisk. Post. Post. Venlig. Venlig. Låne. Låne. Nå. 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 Elektronisk. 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 Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. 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 Forretning. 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 Lagermad. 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 Drikke. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Hun. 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 Nå. Nå. Elektronisk. Elektronisk. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. Igen. Forretning. Forretning. Lagermad. Lagermad. Drikke. Drikke. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Hun. Hun.
svigte, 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 brug for, brug for, brug for, brug for. Bestille, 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 bestille. Butik, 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 butik. Plads, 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 plads. Stærk, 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 stærk. Gul, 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 gul. Langsom, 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 langsom. Udenlandsk, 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 udenlandsk. Lilje, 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 lilje. Svigte, svigte, brug for, brug for, bestille, bestille, butik, butik. Plads, plads, stærk, stærk, gul, gul, langsom, langsom. Udenlandsk, udenlandsk, lilje, lilje, marked, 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 marked. Rik, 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 rik. Sælge, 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 sælge. Mestre, mestre, mestre,
Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. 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 Jage. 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 Fangst. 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 Øer. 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 Punkt. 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 Marked. Marked. Rik. Rik. Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. Ejer. Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. Øer. Punkt. Punkt. Undersøgelse. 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 Overlevelse. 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 Hale. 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 Sammen. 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 Tabe. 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 Sikker. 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 Dyrt. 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 Halt. Halt.
Halt. Halt. Kommunikere. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. Overlevelse. Hale. Hale. Sammen. Sammen. Tabe. Tabe. Sikker. Sikker. Dyrt. Dyrt. Halt. Halt. Kommunikere. Kommunikere. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. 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 Svag. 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 Billig. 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 Gemme. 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 Kold. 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 I aften. I aften. I aften. I aften. Himmel. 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 Penge. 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 Synes. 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 Barn. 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 Spørgsmål. Spørgsmål. Svag. Svag. Billig.
Billig. Gemme. Gemme. Kold. Kold. I aften. I aften. Himmel. Himmel. Penge. Penge. Synes. Synes. Barn. Barn. Tur. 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 Siden. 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 Ben. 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 Sæt. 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 Sætte. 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 Skubbe. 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 Teleskop. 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 Ned. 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 Legetøj. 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 Jorden. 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 Tur. Tur. Siden. Siden. Ben. Ben. Sæt. Sæt. Sætte. Sætte. Skubbe. Skubbe. Teleskop. Teleskop. Ned. Ned. Legetøj. Legetøj. Jorden. Jorden.
blå, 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 flyde, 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 flyde. Udenfor, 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 udenfor. Romskib, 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 romskib. Mærkelig, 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 mærkelig. Blød, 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 blød. Sky, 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 sky. Skade, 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 skade. Internetside, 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 internetside. Procent, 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 procent. Blå, blå, flyde, flyde, udenfor, udenfor, romskib, romskib. Mærkelig, mærkelig, blød, blød, sky, sky, skade, skade. Internetside, internetside, procent, procent, lys, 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 lys. Hvid, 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 hvid. Hoppe, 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 hoppe. Ein, ein, ein,
Ein. Jord. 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 Særlig. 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 Glinte. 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 Også. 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 Andet. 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 Cirkel. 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 Lys. Lys. Hvid. Hvid. Hoppe. Hoppe. Ein. Ein. Jord. Jord. Særlig. Særlig. Glinte. Glinte. Også. Også. Andet. Andet. Cirkel. Cirkel. Skjule. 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 Klippe. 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 Sax. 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 Sui. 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 Tikke. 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 Betyd. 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 Pas. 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 Ensom. Ensom.
Ensom. Ensom. Feber. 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 Medicin. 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 Skjule. Skjule. Klippe. Klippe. Saks. Saks. Søge. Søge. Tikke. Tikke. Betyder. Betyder. Pas. Pas. Ensom. Ensom. Feber. Feber. Medicin. Medicin. Bestyrelse. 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 Løbende. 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 Ski. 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 Digt. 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 Sjov. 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 Favorit. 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 Karakter. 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 Klipning. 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 Markør. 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 Maskot. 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 Bestyrelse. Bestyrelse. Løbende. Løbende. Ski.
Måske. Digt. Digt. Sjov. Sjov. Favorit. Favorit. Karakter. Karakter. Klipning. Klipning. Markør. Markør. Maskot. Maskot. Opmuntre. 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 Begivenhed. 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 Kone. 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 Henad. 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 Vigtig. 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 Uden. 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 Adlyd. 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 Rapport. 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 Elektrisk. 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 Hjørne. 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 Opmuntre. Opmuntre. Begivenhed. Begivenhed. Kone. Kone. Henad. Henad. Vigtig. Vigtig. Uden. Uden. Adlyd. Adlyd. Rapport. Rapport. Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. Hjørne.
Se. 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 Factum. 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 Søvnig. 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 Vej. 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 Trafik. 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 Chauffeur. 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 Køretøj. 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 Få. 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 Dråbe. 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 Røg. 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 Se. Se. Faktum. Faktum. Søvnig. Søvnig. Vej. Vej. Trafik. Trafik. Chauffør. Chauffør. Køretøj. Køretøj. Få. Få. Dråbe. Dråbe. Røg. Røg. Hel. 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 Fuld. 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 Ægte. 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 Tandlæge. Tandlæge. Tandlæge.
Tandlæge. Tre. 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 Plakat. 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 Stof. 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 Høre. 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 Rådgive. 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 Prøve. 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 Hel. Hel. Fuld. Fuld. Ægte. Ægte. Tandlæge. Tandlæge. Tre. Tre. Plakat. Plakat. Stof. Stof. Høre. Høre. Rådgive. Rådgive. Prøve. Prøve.